Yes, vi er hold 1, og vi har valgt spørgsmål 9, som hedder, hvad forstås ved udvalgsregler, og hvordan fremkommer de? Gruppen består af mig, Emil, Sylvester, som vil fremlægge lige om lidt, og Nikolaj Philip, som sidder bag kameraet. Og udvalgsregler, det er noget, der fremkommer fra den tidsafhængige perturbationsteori. Og den tidsafhængige perturbationsteori fortæller, hvornår, eller hvad sandsynligheden er for, at en overgang den sker. I udledelsen af den tidsafhængige perturbationsteori laver vi også nogle tilnærmelser, og det betyder, at vi får et tidsuafhængigt led og et tidsafhængigt led. Når vi snakker om overgangsreglerne, så er vi interesserede i at se på det tidsuafhængige led, for når det tidsuafhængige led er lige mod 0, jamen så er der altså ingen sandsynlighed for, at overgangen sker, da jeg vil ikke se, det er et produkt her. Det tidsuafhængige led, eller i hvert fald kvadratet på det, kan vi skrive ud her, som er set. Og der får vi altså en konstant herude, som vi selv bestemmer. Det er altså det ydre elektriske felt. Og så får vi det her integrale. Og det er også det, vi kalder overgangsdipolmomentet. Og ja, når overgangsdipolmomentet er lige med 0, jamen så ved vi altså, at sandsynligheden for overgangen, den er lige med 0. Men som sagt, så vil gjort os nogle tilnærmelser, så vi kan ikke sige det med sikkerhed, men med størst sandsynlighed er overgangen ikke tilladt. Ja. Yes, vi skal blive lidt her, men vi kan altså sige, at overgangsdipolmomentet kan vi altså matematisk beregne, men vi har også nogle udvalgsregler, som vi kan bruge til at give et estimat af, hvornår at integralet giver 0, uden at behøve at kaste os ud i matematiske beregninger. Den første udvalgsregel er energibevarelse, og det siger jo, at energiforskellen mellem to tilstande må altid optages eller afgives med en foton, for eksempel, som har det præcise frekvens her, givet ud fra den her formel. Så frekvensen skal altså altid være lige med energiforskellen mellem de to niveauer over Plancks konstant. Og det skyldes selvfølgelig kvantisering af energiniveauer og energibevarelse som et generelt fænomen. Den anden udvalgsregel, det er impulsmomentbevarelse, som siger, at faktisk er delt op i to dele. Den første er, at summen af impulsmoment altid, eller det totale impulsmoment altid er bevaret. Så hvis vi for eksempel kunne give et eksempel på det, så kunne vi altså have for eksempel en elektron med et spin-kvantetal på en halv. Og det kunne vi belyse med noget elektrisk dipolstråling, som altid har et kvantetal på 1. Og impulsmomentbevarelsen siger så, at det samlede impulsmoment vil altså være en sammenkobling af de to oprindelige impulsmomenter. Og vi her refererer til Lipps-Gordon-rækken, hvis man skal beregne sammenkobling af to impulsmomenter. Men i det her tilfælde vil det for eksempel give ophav til to nye impulsmomenter, enten en halv eller 3 halve. Nu er der tom plads igen. Den anden del af den anden udvalgsregel, det er, at orienteringskvantetallet m skal også altid være bevaret, eller sagt, at z-komponenten skal være bevaret. Og det kan man tjekke, om orienteringskvantetallet er bevaret. Så hvis vi har et orienteringskvantetal for vores endelige system, så skal det være en sum af vores orienteringskvantetal for vores oprindelige system, plus den ændring, som vi kommer med. Sådan her. Det er anden udvalgsregel. Tredje udvalgsregel, tavleorden, er super god. Det er, at paritetsbevarelse, den vil jeg ikke gå så meget i dybden med, men grundlæggende er det, at symmetri også skal være bevaret i det samme system. Så hvis vi for eksempel har et lige system, hvor er L, og vi så har noget stråling, det vil altid have et ulige paritet, så vil det endelige system skulle have pariteten, altså være ulige, for at der også er paritetsbevarelse i vores system. Vi har allerede stødt på de her udvalgsregler i nogle opgaver, vi har regnet. Jeg henviser til opgave 1.4, hvor overgangsdipolmomentet blev skrevet op som et trippelintegrale, og så har vi brugt nogle simple regler, som er nogle omskrivninger af udvalgsreglerne, til at beregne, hvornår de her integraler gav 0 og ikke gav 0, så vi ikke behøvede hver gang matematisk at beregne det samlede integrale. Og hvis man har nogle flere informationer, så er alle de informationer, som vi har taget, tilgængelige i noterne fra uge 1. Tak for i dag.